Hej alle sammen, og velkommen til. Det er så mig, Fred, igen, som var stum sidst. Det var fordi, jeg sad lige på ens hoved. Okay, det var bare nogle tekniske problemer. Ja, jeg spiller med Julie. Kan jeg nok ikke høre hende. Prøv lige at tale, Julie. Nej, det kan I ikke. Det kan I ikke. De kan overhovedet ikke høre. Eller dig, ikke? Så. Hun er en pige, hvis ikke I havde regnet det ud. Tror jeg nok. Nå, okay. Som jeg sagde, spiller vi også meget LOL, og det er vi gode til. Var det server 21, jeg skulle på? Jeg er så ikke selv. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor vi ikke kan få begge to. Okay, der var en, der skulle... De lavede beach volley med mig, mand. Og så var der en, der skubbede mig ind i portal. Ja, jeg røg så ikke noget sted hen. Okay, nå. Tilbage til Minecraft. Julie, hvad skal vi gøre? Hvad for en server er det? Nede i chatten. Nå, der. Undskyld, jeg er lidt syg. Ej, seriøst? Så er der... Nå. Der. Okay. 10 sekunder. Jeg har joinet dit party. Hvad sker der så? No. What? Hvor er du hen? Ja, jeg er lige her. Yeah. Hvad? Nå, den. Ja, det er sjovt. Okay. Ups, jeg røg lige ud. Nej, jeg kan ikke komme tilbage. Og jeg sidder lige på ens hoved. Så vent lige til det kommer frem. Men jeg var inde i dit game lige før. Ja, jeg er derinde. Sådan. Hov. Okay, så det var fint, ikke? Ja, du har joinet mit party. Hej, hvor er du? Ja, jeg kan stå og kigge på det. Der er ikke der skubbet til. Der står en regnbuemand. Der står en mand, ja. Shit, mand, du er hyggelig, nej. Julia, hvor er du? Det er hej. Hvad? Jeg er lige glad. Jeg ved heller ikke, hvad det går ud på, men jeg gør det bare. Juhu. Nej. Ja. Er du klar? Farvel. Halleluja. Halleluja. Okay. Shit. Load. Fuck. Jeg ved det godt, jeg kender det. Philip har fået et kill. Vent, er det? Nej, gå væk.
Jeg er helt vildt god til at buge og pil, synes jeg selv. I kan jo ikke høre Julie, så det bliver nok en lidt sjov video. Nej, vel? Ja, jeg dræbte en. Ej, du har 4 kills, mand, cheater. Au for helvede. Au. Så du, jeg døde. Nej! Ej. Jamen, jeg lægger altså lidt i den her. Fuck, man. Julie, vent dig lige om på taget. Okay, crap, man. For sent. Jeg så dig ellers lige, hvad jeg skulle da. Der, Julie. Kom lige hen mod den store bygning, og så kravl op i tårnet i den. Damn, man. Dø. Lol, fik jeg. Nå, jeg troede lige, jeg fik dem. Hej, Julie. Ej. Ja, du fik mig. Jeg kommer. De dyr, mand. Også ham der. Au, gå væk, Bjørn. Au. Det var du. Boom. Au. Shit. Tada! Nej, hvordan ramte du mig? Jamen, jeg lægger altså også helt vildt sindssygt. Ej, det her, det er ikke helt vildt sindssygt. Men jeg lægger altså en del i det her med. Og dø! Okay, hvis jeg fik ham der, ville det bare have været sjovt. Nej, du dræbte mig ikke. Gå væk! What? Okay, jeg har 9008 XP level. Et eller andet. Jeg kan ikke se noget. Nå, det er derfor. Hvad? Jeg fik et mega kill. Jeg fik verdens sejeste mega kill. Prøv at se, det var sådan en pentakill i LoL, ikke? Jumper! Nej, det er det samme. Ja, jeg vil også ønske lige på. Nej, det vil jeg ikke. Nå. Det er det samme som før. Jeg var med. Ja, nej, jeg fik ikke triple kill. Jeg fik penta. Eller mega, multi, mega, tulti, dulti, gulti kill. Jamen, det fik jeg da også. Jamen, det fik jeg da også, Julie. Mand, jeg kan flyve, jeg står ude i luften. Ej, fuck. 5 sekunder. Awesome. Hvad skal man her? Hvad skal man? Shit, Ikke det her. Hjælp. Nej, det er du faktisk ikke. Du er ikke den sidste, der forstår. Hvor er du hen? Dø! Jeg står foran dig. Følg efter dig. Au! Nå jo, I kan jo også gå dernede. Ej, hvor nederen. Du røg ned, halvt ned. Okay, nu kommer der sådan en regnbue bag dig, mand. Yay, du døde. Det er så sjovt ud, det der. Lige pludselig eksploderede du bare. Han døde. Dø med dig, også selvom du faktisk vinder. Nej, det gør du sikkert ikke. Julie, du kommer ikke på nogen plads. Nu dør han. Jeg er død. What the fuck? Mit tyve. Oxbox, du. Nej. Hej, dommeren. Ja,
Det er noget, du har skrevet, Julie. Det må du vide noget om. Se hvad jeg skrev åbenbart. Hvor awesome. Shit, hvor det sindssygt. Nå nej, det var bare dig, der skrev det. Undskyld, det var dig. Jeg troede, det var mig, der skrev det. Yay, det er det der Squid Gunner. Sidste gang, der fik jeg helt vildt mange kills. Ja. Med raketter. Ja, okay. Du er en blæksprut, så skyder du andres blæksprutter til døden med raketter og økser. Tada! Julie, hun har en underlig stemme, og hun griner meget. Og nu er hun sur, tror jeg. Ja, hun siger... Ja, det gør det nemlig, fordi det er rigtigt. Derfor giver det så meget mening. Du kan ikke stave til det. Jeg er ikke sur. Hvorfor er du ikke sur? Det er du nu. Fordi jeg dræber dig. Kaboo! Au. Shit. Nej. Ikke au, men... Føj. For det lille. Okay. Så er det ninja. Au! Shit. Jeg vil have et kill. Wow, jeg lægger. Au. Shit. Jeg kan ikke huske sidst, fik jeg helt mange kills. Shit. Så du? Fik jeg en? Ja, jeg fik en. Du har kun 2. Jeg fik 2. Hvorfor er der helt sort? Jeg fatter det ikke. Bam! Jeg fører dig. Nej, det gør jeg ikke. Du. Jeg er bare 3. Shit. Hvad? Shit, jeg lægger virkelig med. Jeg kan ikke se den. Jamen, jeg kan sgu ikke se den sådan rigtigt. Potato! Puff! Au. Så når jeg høster kartofler. Nej! Julie, dræber dig, din blæksprut. Ja, jeg ved godt, du er en blæksprut. Au! Philip dræbte mig, og jeg dræber ham bare i hendes lille ansigt. Missil! Nej, det var dig. Hvorfor kan... Gjorde jeg? Det er første gang, jeg dræbte hende. Jeg må være så ikke stolt, fordi når man dræber hende, så er man bare irriteret. Så er man bare dum. Så det er jeg meget ked af. Nå nej, man er ikke dum, man er faktisk klog, hedder det. Undskyld. Ja, jeg ved godt, jeg er strid, Julie. Det behøver du ikke at sige. Ja, det er så ærgerligt, de ikke kan høre dig, det ved jeg godt. Au. Det er så irriterende, man. Alle kommer og laver sådan bagholdsangreb. Ja, jeg dræbte en. Haha, dyr. Undskyld. Au. Der. Yeah. Fik jeg? Ja, nej. Men vi ser